God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Kasper Graber, og jeg er dig, der er lige så fejl som vi. Vi er tilbage igen i Bannerlord, og det er ved at være rigtig, rigtig lang tid siden vi sidst har spillet Bannerlord. Vi er tilbage igen, fordi Bannerlord det er kommet ud af Early Access, det er kommet over til, så nu det blev et full plots game, eller hvad man nu skal kalde det. Det er jo tilgængeligt både til, ja, til PC'er og nu også til konsoller. Så hvis man har en konsol, så skulle man gerne kunne få det til PS og til Xbox. Og så må man jo prøve det derfra. Jeg ved ikke, hvordan det er at spille på Xbox. Det skal jeg være ærlig indrømme. Jeg ved heller ikke, hvordan det er at spille på PS4, altså, eller hvordan det er at spille på konsoller. Men jeg tænkte, vi skulle tilbage igen, og vi skulle prøve en gang til. Og prøve at se, om ikke vi kunne lave et eller andet herinde i Bannerlord. Vi starter med at lave vores karakterer, og så hopper vi ind i spillet, og der er lige sådan en lille intro. Video til, hvad det er, vi rent faktisk er, at vi er ved at kaste os ud i. Og sådan lige umiddelbart, hvis du sådan lige klikker på det, så ser det ikke ud som om, at der sådan er nogen sådan lige umiddelbart forskel på... Okay, det var faktisk rimelig lækkert, det der 15% income while serving as a mercenary. Det var faktisk ikke så dårligt det. Recruiting and upgrading in troops 25%. Army losses less daily cohesion. 20 penalty from kingdom decisions, okay. 2% less garrison troop radius and bringing armies cost less influence. Eller koster mere. Being in an army brings 24 more influence. Okay, så hvis man render rundt, så okay, det var også. Karavaner er billigere og no speed penalty on deserts, crew size, recruiting, upgrading mountain troops are 10% cheaper, 25% production bonus to horses, mules, cows, sheep and village owned by crew side leaders, and 50% less penalty and side raids and forage, towns owned by ruler plus one militia production. Den figur jeg havde forestillet mig vi skulle lave, det skulle være en betaling fyr. Jeg tror ikke, der er så stor forskel på de her genser. Jeg tror måske mest, at vi bare lige laver vores... jeg tror ikke, der er så stor forskel på de her ting her. Så sådan lige umiddelbart, det jeg nogle gange plejer at gøre, det er faktisk bare lige at så for at sætte sig af det her. Fordi jeg bliver simpelthen så... Jeg bliver lidt mærkelig, når at, de ikke er... når noget, der er skævt. Jeg ser det med det samme, så det dur ikke. Det vil man også se, når jeg sidder og spørger. Vi prøver at lave sådan nogenlunde lige. Og det samme med øjnene og sådan nogle ting. Så jeg ved ikke lige, hvad det er for en. Jeg ved ikke, hvad det betyder alt det her. Men man kan nok godt lave en rimelig spøjs figur. Lige umiddelbart. Sådan der. For eksempel den der skal allerhelst gerne være i midten. Ikke? Eye color. Ja, vi skal have blå øjne, og næsen, nose angles, okay, vi prøver lige, altså vi har jo en kæmpe næse, ikke? Det ved jeg ikke lige helt af, men jeg synes, det er sådan super praktisk. But anyways, alle de her ting her, det er jo sådan set ikke så, hvad skal man sige, så væsentligt, og vi har lavet også en mand, man kan også godt være en pige, der kan man sige, der er Bannerlord jo sådan rimelig med på moderne, som så alle er på et eller andet niveau equal, og så alligevel ikke. Og når vi så siger det her, samtidig med, at det er kommet ud af Early Access, så er, hvad skal man sige, så er der også blevet åbnet op for workshops. Så nu kan man, nu kan man få mods og sådan nogle ting, så igennem Steam for eksempel. Jeg ved altså ikke, hvordan, at det der, det ser sådan lige, sådan der, og så tager vi, så skal vi have sådan, yes, sådan der, det må være super fint, og så lige lidt der også, ej, jeg kan altså lige at være skælet, det synes jeg, det er sådan lige, ja, det er fint, vi kan også gå ind og kigge, og vi lige måske lige skulle finde ud af, skal vi være the one eye, nej, det er han ikke, og sådan der, det ser fint ud, sådan der, det ser jo sådan set faktisk fint ud, en rigtig fin lord, kan man eventuelt måske lige, så måske lige sådan, sådan der, højde, må godt være lidt højere, eller lidt, han skal ikke være over, sådan der, build, super, og højde, og stand your ground! Ej, det er sådan, keep your ground!
Give them hell! Sådan der, så fik vi lavet det. Sådan der, nu ser vi rimelig seje ud, og hvis vi lige får lidt tøj på, sådan der. Sådan der, så har vi også fået tøj på, sådan der, så ser vi, nu ser vi seje ud. Eller noget. Sådan der, så skal vi have valgt, hvad vi gerne vil have. Og der har vi jo herovre, der har vi Vigor, som er vores strange, altså hvor hårdt vi slår control med hensyn til, hvordan vi eventuelt styrer og skyder ting. Endurance, hvordan vi løber, og vores health-agtige ting. Hvor cunning, hvor dygtige vi er til sådan noget scouting og taktik og sådan ting socialt. Hvordan vi har det sammen med andre mennesker, og hvor kloge vi er. Der er der så vores mor og vores far. Så må vi lige... okay, så vi kan vælge mellem alle de her forskellige herovre. Der er ikke så meget at vælge mellem her. Det som jeg vil sige med hensyn til, når man spiller de her ting, så, og selvom det vil være lang tid siden, vi sidst har lavet et let's play med hensyn til Bannerlords, så har de her over i teorien sådan set ikke rigtig ændret sig. Men det jeg har fundet ud af undervejs, som at jeg spiller, det er, man skal sørge for måske lige at finde ud af, hvad er det, man gerne vil, hvad er det, man gerne har lyst til at lave. Den figur, vi kommer til at lave, han skal være ret god til at skyde med buerpil, fordi det er ret lækkert. Han må også godt være god til sådan noget som den. Så hvis man lægger, altså man skal sådan måske lige finde ud af, hvor man gerne vil lægge sit fokus ind, ikke? Fordi at sådan noget som endurance og control og vigor vil være ret lækker, for det er jo trods alt et kampspil. Den anden, hvis jeg sådan skal rangere dem, så vil jeg sige endurance, og så vigor, og så control, og så social, intelligens og cunning. Man kan sige, dem hernede, dem kan man ligesom fylde op med nogle af de andre, for der er fx sådan en som engineer, som man kan få sig en til at hjælpe med at bygge de her siege weapons. Man kan få en, der kan være god til at lappe folk sammen, og en steward til ligesom at hjælpe ens her. Man behøver ikke nødvendigvis at selv at mestre det hele, for der er jo også et lille, hvad skal man sige, et... der er også et lille, hvad hedder sådan noget, Members of, jeg tror faktisk, vi tager Members of the Chiefen Head Guard til at starte med. Så er der. Og hvad kunne jeg godt lide, da jeg var lille? Jeg kunne faktisk godt lide, og jeg tror faktisk godt, vi kunne lide at være sammen med andre folk. Så er der. Vi kunne godt, vi var gode til at være sammen med andre folk. Da vi blev lidt ældre, der jagtede vi dyr ude i skoven. Fordi det ville vi gerne, sådan der. Og da vi blev lidt ældre, så var vi... Nej, det var vi i hvert fald ikke. Vi var heller ikke den der. Nej, vi stod... Nej, det gjorde vi heller ikke. Rode with the Scouts. Eller trænede med infanteriet. Jeg tror, vi red sammen med... Johnny the Kern. Nej, det gjorde vi heller ikke. Vi red sammen med de andre... scouts. Da vi blev, before your adventures begin, then you had a, you defeated an enemy, a manhunt, invested some, hunted a dangerous animal, had a famous escapade. Hernede, der får vi allerede til at starte med, der får vi, man kan sige, der er noget valor, og der er noget renown hernede. Vi kan også tage den her, så får vi plus 1 til mercenary, generosity and honor, plus 5% til den her. Jeg plejer faktisk gerne at tage de her, hvor vi sådan ligesom får nogle gode points hernede, for det kan man godt bruge fremadrettet. De står heroppe i toppen. Honor represents your reputation for respect of your formerly communities, like keeping your word and obeying the law. Generosity repents your loyalty to your kin, of those who served you, and your gratitude to those who have done you a favor. And merciful represents your general aversion to suffering, and your willingness to help strangers or even enemies. Så jeg tænker, at den tager vi, igen får vi hernede den her, og så tager vi den her, og da vi så kom til aller sidst, like many families, okay, det er så vores bror, og det er vist nok mig. Vi drove them off, eller vi red væk på en meget hurtig hest. Eller you tricked it, nej, you organized, det gjorde vi så heller ikke. Så enten så skal vi have, you subdued a raider, så får vi lige lidt mere på den der op, eller you drove them off with arrows. Jeg tænker, vi tager den der, sådan der, super. Og vores navn, sidste gang, der fik vi jo lavet gejl i det, men han skal stadigvæk hedde Arlik.
Fordi det er ligesom figuren i Bannerlord, og det er det, vi hedder, når at vi spiller Bannerlord. Sådan der, så fik vi valgt vores figur. Vores, vores historie er så, at vi har en kultur som Betania. Vores, vi har 50% less speed penalty and 15% sight range bonus in forest towns. Owned by Betanians, rulers have plus 1 militia production and 10% slower billing rate for towns, projects and settlements. My family was a member of the chief and head guard, 10% skill levels and 1 focus points to 2-handed weapons and bow, plus 1 attitude points in vigor. Altså op herop. Min tidlige barndom, der havde jo way with people, 10 skill points and 10 focus points to charm and leadership, 1 attitude points to social. Så det var den anden. Da vi så blev lige lidt af Dolchensens 100 small games, 10% skill points and 1 focus points to bow and tactics. So bow and tactics. 1 attribution points to control. In min ungdom, min tidlige barndom, that rode with the scouts, 10 skill points and 1 focus points to riding and bow and 1 attribution points to endurance. Den der kunne godt athletics, ville vi måske faktisk gerne. Young adulthood, you treated people well, 10 skill points and 1 level focus points to charm stewards, bla bla bla, og alt det her, og det har vi også været inde på. Og background story, next. Så er der. Jeg tænker, at vi kører den op på, vi kører den lige på Bannerlord. Vi sætter ikke på Iron Man mode, og vi enables, vi disables death, battle death for all heroes. Mest af alt fordi, at så, jeg tror nok, vi kan gå ind og lave den her om. Disable death for player hero. Enable death for all heroes. Disable for... Ja, jeg tror vi godt det der. Og vi vil også gerne have lov til selv at bestemme, hvordan det er vores clan members point, de ligesom skal være. Vi prøver det her, og hvis det så går hen og går hen og bliver helt vildt træls, så kan vi altid gå ind og lave det om. Ja, det er nok fordi vi har gjort den der nede. Så derfor så bliver det til custom, men ellers realistisk. Challenging realistisk, og disable death for all heroes, og vi vil selv gerne bestemme det der, og vi har ikke et Iron Man mode på. Det gør, at så kan jeg ligesom lave forskellige save filer. Det vil jeg faktisk gerne have lov til at gøre. Spil er nok et af dem, hvor man måske skal bruge et del tid på, ligesom og og bygge sin, eller bruge nogle safe games undervejs. Hvis I nu rigtig godt kan lide det her, så kan I vise det super, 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 da ved at smide videoen, have et like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet, eller det er ligesom, at vi har gang i, så er I naturligvis også rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Når vi kommer ind, så kommer vi til sådan et sted, hvor der ligesom er noget tutorial. Det springer vi lige så stille og roligt. It's been three. For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the Empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the Empire snap. Then comes the Civil War, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise,
from new places and new peoples. To turn back the tides of destruction. And bring forth a new world. From the ashes of the old. Som sagt, så kom vi her ind til. Nissen her er vores, er vores bror. Så vi har lige en lille opgave, vi skal have løst. Men jeg tænker, vi kommer. Vi springer lige like an old training field for the legions. Perhaps we can spare some time and brush up on our skills. The practice could come in handy when we catch up with the raiders. Are you sure about that? Ja, det er helt sikkert. One of a thing, brother. Sådan der. Så hopper vi ud. Sådan der. Fordi det har det, tutorialen er stort set fuldstændig made til, som at den var før. Så der er ikke noget nyt i. Sådan der. Tutorialen er stort set fuldstændig made til, som den var i vores første gennemspil. Så der er ikke så meget nyt der. Så det får vi ikke rigtig noget ud af. Men man kan altid vende tilbage igen til trainingsfieldet her. Og så kan man altid gå ind og så prøve noget mere. Man får bare ikke nogen point eller noget som helst ud af det. Så det vil. After a few hours, you have learned the training grounds. You come across a wounded man lying under a tree. You share your water with him and try to dress his wounds as best as you can. He tells you he is a traveling doctor. To thank you for your help, he hands you over a small bronze artifact which he says was once given to him in payment by a warrior who said only that it was related to Nisaret's folly. He suspected it might be of great value. You resolve to find out more. Okay. On the first day of summer 1884, you found the artifact which Tactus mentions. Super. Vores familienavn. Yes, sir. Nu kommer. Så er der. Nå, hurt. Så er der. Uff. Så skal vi have fundet et eller andet banner. Og da vi så hedder, jeg tænker, at vi vil gerne have sådan en, jeg tror det er den der, vi skal. Ja, vi tager den der, og vi tager også en grøn flade, og så siger vi, at det må godt være en stor hjort. Så er det der, så nu har vi en kæmpe stor hjort, ja, vi tager den der, den er altså lidt, eller så skal det være den der. Nej, vi tager den der, så er det der, så har vi taget en stor hjort, og vores farve på vores banner og sådan ting, så super duper, og den må gerne være. Ja, den må gerne være. Den er silver. Så er der der. Så er der der, det er os. Så er vi her. Så er vi der, det er os. Upti. Så er der der, det er mig. Sådan, okay. Planen med det her, pause. Sådan der. Planen med det her, det er jo selvfølgelig, at vi som Britannien på et eller andet tidspunkt skal have bevæget os. Nu skal jeg lige se, at vi skal. Der er ikke så stor forskel. Altså, det er jo stadigvæk de samme fraktioner. Der er ikke rigtig kommet nogen nye byer til, hvis jeg skal være helt, det tror jeg ikke, der er. Og fraktionerne er sådan set stadigvæk det samme. Men det, vi sådan ligesom skal få ud af i forhold til det, eller så bliver der, hvor langt I rent faktisk kommet med selve spillet. Hvad er der sket af nye ting? Herover hernede, der har vi The Azerites. Det er sådan lidt sådan et nomadefolk, hvis man kan kalde det det. Uden at være sådan nomade-agtig. Men også, jeg tænker, inspireret af. Hvad skal man sige, af mellemøstlige, sådan noget som The Bison, nej, ikke Byzantine Empire, men ja, over i den ende af verden, ikke? Saladin og alle de der, fra korstogene, King Lion her, ja. Herover der har vi en fraktion af noget romersk, herover har vi en anden fraktion af noget romersk inspireret og noget andet romersk inspireret. Herover de er sådan lidt mongolagtige ting, og herop de er, hvad skal man sige, jeg tænker de er vikinger, måske rusvikinger i den stil. Og så har vi The Britannians, som er, hvad skal man sige, keltisk, gammel engelsk fraktion. Og så har vi Valandia herovre, som er inspireret af, jeg tænker, fransk
hvad hedder det, af fransk kultur eller sådan noget. Jeg tænker, at vi starter med at rydde op i den her ende her, for det vil godt være heroppe til. Og vores hær kommer til at bestå hovedsageligt. Nu starter vi med at ride, fordi jeg sagde, at vi vil gerne have sådan noget som athletics og bowskill, eller vigor og control og endurance, der vil vi gerne have op. Men vi vil faktisk også gerne have athletics ops. Okay, vi har point herinde. Jeg tænker, at vi tager deadly aim, increase your headshot damage by 30%. Sådan, den tager vi. Sådan der. Vi har allerede rimelig mange point i den her, og vi mangler kun lige et mere. Så er den maxet ud. Jeg tænker, vi starter simpelthen lige med at smide point i den der. Sådan der. Og så skal vi have fundet os en... vores hær kommer til at hovedsageligt at bestå af... Ja, af mig. Vi har fået os en quest nu her, der står, at vi skal simpelthen ikke investigate the Nemesis Foley, hvor vi skal... Hvis vi klikker på, der skal vi snakke med 10 forskellige folk. Og vi skal i vores andet der, vi skal etablere vores klan, så vi skal have samlet nogle penge sammen, vi skal have nogle flere folk i vores her, og vi skal have vores clan tager op til nummer 1. Og så skal vi hire en companion. Dem skal vi lige slås med nu. Vores clan rank, den er på... Ja, vi er clan rank 0. Men vi skal op på 1, fordi når vi så kommer op, så kan vi nemlig blive mercenaries, og når vi kan blive mercenaries, så kan vi blive hyret af nogen til ligesom at rave rundt og lave nogle ting, og så kan vi banke folk. Der er vores party, vi har kun én, det er mig, og så har vi ikke rigtig nogen andre, hverken workshops eller thieves, altså vi har ikke nogen tår, nogen byer eller nogen castles, og vi har heller ikke nogen workshops, og vi har heller ikke rigtig noget supporters-agtige ting endnu. Men det kommer nok. Vi venter lige lidt med at hyre folk ind til, at vi er kommet lidt længere op i den anden ende. For det er dem, vi gerne vil... Okay, der er rimelig mange. Oi, what have we here? There's a tactical passage in these parts, traveler. Fight me if you dare. Bad decision, my friend. Okay, super. Attack. Nu håber jeg så, at meningen var sådan set... Okay, vi starter med... Yes. Så kan vi da heldigvis lige få gennemført lidt tutorial. Sådan der. Kan du så ikke gå væk? Sådan der. Og så må vi se til. Vi har kun 27 pile, og de er 16. Det er rimelig mange. For at være helt ærlig. Men nu er det heldigt, at... okay. Det kan godt være, at det kommer til at knibe lidt. Med også en stor flok, der var her til at starte med. Så vi har ikke dræbt nogen endnu, og vi har allerede brugt, 4 pile eller sådan noget. De skal have cirka 100, for at vi ligesom, eller deres health skal gerne ned på cirka 100. Det værste er faktisk, at de smider med sten. Det er ret vigtigt, at du husker at ramme så. Det var én. Det værste er faktisk, at de spyder med sten. Det synes jeg jo ikke er helt fair. Eller... okay. Nu kommer der træer og alt muligt andet gejl. Hvis det går helt galt, så tror jeg faktisk, at vi kan med fordel. Måske eventuelt stikke lidt af. Au. Don't throw rocks at me. Alligevel rimelig lækker. Hvis vi rammer med 100 i headshots, så... det var vist meget heldigt, vi tog point i headshots, for at være helt ærlig. De er vilde, de der sten der, altså. Au. Jeg ved ikke engang, hvor mange vi har fået slået ihjel lige nu. Og 6 styks har vi dræbt. Men både mine hester og jeg er ved at... Ja, okay, vi lider lidt under, at de kaster med sten. Jeg synes ikke, det er helt fair.
så er de 9 tilbage. Men de er bare for mange til, at man stadigvæk sådan ligesom kan sige, at vi, vi eventuelt stiger af hesten, og så... To levels i den her omgang her. Og det er altså ikke meningen, at vi skal blive ved med at ride rundt på en hest. På et eller andet tidspunkt, så stiger vi af hesten, og så bliver vi til en fodsoldat i stedet for. Og det tænker jeg... Og lige i løgne der, ja så... Au. Og 15, hvad var det for en sten, han kastede med? Ah, come on. Ja, det der, det kan jeg ikke lide. Jeg stikker af nu. Det vi gør, det er, at vi kan endelig 10... nej, vi kalder det... Det er ikke snyde. Men vi gør lige noget her. Vi gør lige sådan her, fordi vi har kun 3 pile tilbage igen. Og det er altså ikke helt nok til at slå... hvor mange er de? De er 7 tilbage. Det er lidt for mange. Men jeg tror ikke, vores hest skal vide ret meget hurtigere end det her. Ja, I'm leaving the area. Der er ikke nogen skam i at stikke af, når man føler sig overvældet. Sådan der. Nå, nu er de heldigvis kun 7, og så kan vi godt attacke igen. Sådan der, så fik jeg alle mine pile igen. Det var ret lækkert. Og nu er de heldigvis ikke 16 længere, nu er de kun 7. Men jeg tror så til gengæld ikke, at vi får så meget, altså man kan sige. Vi finder ud af, hvem der er, der kaster med sten. Så der er over, der kaster med sten. Jeg tænkte, at hvis at man... Så er der masser af headshots. Så vi fik 2 kopper i renown og noget moral ud af det. Så er der... Okay, vi markerer lige den der, så den ikke forsvinder. Hvad fik ud af det? Vi fik en pickaxe og en økse mere, og er der noget af det her, der er bedre måske? De var faktisk lidt bedre. Fordi de vejede lidt mindre.
Det er de faktisk endnu bedre. Så er det der. Vi har ikke nogen arm wraps, så okay, så det har vi nu. Og så fik vi grapes og pitchforks. Ja tak, vi tager det hele. Vi hopper lige ind i, og så siger vi lige mad. Det gemmer vi. Og så fik vi en masse stumper. Det var ikke så ringe der. Det var ikke så ringe der. Og noget mere tøj og ikke nogen ny hest. Okay, fair nok. Så er det der. Vi kan se her, der har vi vores banner. Den er heroppe. Det var meget lækkert. Nu kan jeg ikke lige hop lige med over. Tak. Så er det der. Done. Sådan, så kan vi ud her til. Nu er vi rimelig såret, men vi vandt vores første slag. Vi vandt vores første slag, så skal vi have en under. Så siger vi, vi havde markeret mad, og vi havde ikke rigtig andet. Og der var ikke mere det her, vi sådan lige umiddelbart kunne bruge, vel? Det tror jeg ikke. Så dem kan vi godt smide af. Der var ikke så meget der. Der er også en del våben. Dem suger vi også lige af over så herinde. Vi behøver nok ikke lige at have så mange grain. Så var der 500 penge til os. Hvis vi lige hopper herinde under. Vi vil gerne have large bag of arrows. Hvad er forskellen på de her to her? Arrows, våben, over hernede. Der er faktisk ikke rigtig nogen forskel, bortset fra at den koster i stedet for at koste... Så balanced arrows, de gør lidt mere skade. Lars? Jeg tænker, vi tager bare den. Vi tager bare sådan en her. Og så nu har vi 32 pile plus de der 27. Det er ret mange pile. Det er i hvert fald nok pile. Jeg tror ikke, vi kan ride med... Jeg tror ikke, vi kan skyde med de her ranger bows fra vores heste. Hest af. Hvad har de eventuelt af våben herinde? One-handed. Vi vil gerne have et tohåndssvær. Eller en tohånds økse, eller sådan noget den stil. Det var der ikke rigtig nogen af. Så er der. Så har vi også tjent lidt penge. Så var ikke så ringe der. Det er meget heldigt, at... hvad kan vi eventuelt ellers? Vi har vores egen hest, men... Okay, der er kommet endnu flere heste til, så en noble mount og en anden form for noble mount og en noble mount mere. Jeg ved ikke, hvad forskellen er på en noble mount. Altså okay, den vi rider på, det er pack mule, eller pack mount. Så vi skal nok have fundet et eller andet, vi kunne ride på i stedet for. Så en midfray har mountain tire 1 charge damage speed. Charge speed, manure, a Britannian... Hobby. Manura. Altså bare det, den kan ride en lille bit smule hurtigere. Det tænker jeg sådan set faktisk, det er ret lækkert. Jeg tænker, at vi tager... Vi tager sådan en Navarashi her. Så der, så nu har vi fået os en ny hest. Så lad mig godt nok have sagt, at vi ikke skal ride på heste, så at så er det lige sådan, det er. Hvad er der ellers eventuelt af andre ting? Nu er det lige første gang, vi er inde i shoppen. Der er ret mange spøjse ting. Vi kan også få os en... Okay, og det var hestene. Så man kan bare bladre igennem det hele her. Okay, done. Så er det der. Okay, det har kostet os... Cancel. Det har kostet os 9 penge indtil videre at være til stede her i verden. Okay, så vi fik et ekstra point i bueskydning. Attack your bow. Ignore 10% bar equipment in your formation. Ignores enemy armor. Eller bow equipped formation gains. Jeg tror, vi tager bueking. Riding. Vi vil gerne have en nimble speed. Så er der, og vi har 2 point, vi kan knalde af, så vi får maxet vores bueskydning ud, og
Vi smider endnu et point ind i et Atlantic. Sådan der. Don. Super. Sådan der. Men jeg tænker, nu kom vi i gang. Vi har fået, vi har lavet vores første slagsmål. Vi har fået lavet vores første figur. Vi har fået, så det hele, det er bare super fantastisk. Ideen den er, at jeg får mig bevæget op i den her ende her, og så begynder vi at få fyldt lidt folk ind i mere hensyn til, så vi kan få nogle flere. Så vi kommer op på de der 20. Vi skal have fundet alle de der folk, der vi skal have strakket med. Og så skal vi se, om ikke vi kan få opgraderet vores clan til level 1. Og det gør vi selvfølgelig blandt andet ved at rende rundt og banke nogle looters og deltage i nogle turneringer og sådan nogle ting og så. Men jeg kan lige ubart se, at der er nogle turneringer. Jeg kan faktisk godt lide, at der er kommet de her pletter på. Der er også pletter på for eksempel sådan noget som turneringer, når man jeg tror nok, at man vil kunne se, om der er en turnering inde i en eller anden specifik by. Eller så må vi jo tage ind og lige og snakke med men hvor er jeg henne af? Jeg var her i Amatri. Okay, super duper. But anyways, jeg håber, hvis I rigtig godt kan lide det, så kan I vise det super, super, super ved at smide videoen her. Like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er splittet nyere til min kanal, så er I rigtig hjertelig velkommen til at huske at trykke på den der lille røde knap, hvor du stopper nærpå. Og husk også at trykke på klokken lige ved siden af, så I nemlig ikke får en besked hver gang, at der kommer en ny video fra min side af. Husk endelig at smide en kommentar og husk at like. Så tror jeg ikke, der er så meget at sige. Mange tak, fordi I så med, og indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kramer. Vi ses til meget mere. Banner, Lord.